står nu ude for Station City i København, og vi skal til at ind og besøge Michael Anker. Hej Michael. Hej hej. Hvor længe har du været her hos politiet? Der har været mange år. Jeg har været 32,5 år, snart 33 år, så det er jo rigtig lang tid. Ja. Hvordan er det at være her på stedet? Jo, det er jo sådan set godt nok, ikke? Altså, vi kan jo ikke helt selv vælge, vel, men når jeg er i København politi, ikke, og har været sådan rundt, normalt, når du er ansat i politiet, så sidder du ikke det samme sted altid, at du flytter rundt. Jamen, jeg tror generelt, at folks syn på politiet er, som det altid har været, relativt stor tillid til politiet, ikke? Altså, vi er jo forskålet for det her med bestikkelser og sådan noget forskelligt, ikke? Det findes ikke i dansk politi, meget bekendt i hvert fald. Der er så sket det her de senere år, man har sparet så meget af politiet, så det vil sige, at der er ikke så mange til at komme ud, når folk ringer. Og det gør så, at måske folk bliver lidt mere utilfredse, ikke? Og føler, at politiet ligesom ikke hører på, hvad de siger, eller kommer til hjælp, når man ringer til politiet. Altså, nu er der kommet mere sådan noget banderelateret, vi kommer til, ikke? Og de er noget mere aggressive i deres opførsel. Og mange af dem, det er også mennesker, der kommer fra andre dele af verden, ikke? Og der har man en helt anden indstilling til politi og myndigheder i det hele taget, ikke? Så det kan vi selvfølgelig godt mærke, ikke? Og man har nok sådan lidt politisk angst for at røre ved, at dele af indvandrere, de kan være ekstremt svære at takle for politiet som myndighed. De har ikke den respekt for at blive væk ind til politiet, eller hvad hedder det side af politiet, som du måske har, hvis du består politiet. Og den måde, man taler til, jeg har lige tjenestetelefon, der skal svare på her. Ja. Det er Michael. Altså, det kan næsten ikke undgås, at du et eller andet sted får en sådan psykisk påvirkning. Altså, det er lidt efter, hvor man er hen, og lidt efter selvfølgelig også, hvor lang tid du har været, så får der nogle påvirkninger psykisk, som gør, at det husker man ikke. Og det har jeg også fået. Der er flere også, der mærker, at man sådan er nede og, som vi siger, 7 grundvand. Altså, at det begynder at blive kritisk, ikke? Altså, man skal pilles ud af og køre til alle de negative ting, ikke? Altså, vi har meget død og lemlæstelse og påvirkninger ud fra andre familiers sorg og bekymringer osv., som vi kommer ud og bliver i kraft af vores job tvunget til at deltage i. Ikke? Og man er følelsesmæssigt involveret i mange ting. Ikke? Altså, vi kan køre rundt på patrulje og pludselig komme ud og skal fortælle, at folks søn, datter, far, mand, kone er død, ikke? Altså i trafikuheld. Det er klart, påvirker dig. Ikke? Har du gjort det nogle gange, ikke? Eller du kommer ud og ser ting, som man siger, okay, det var dog utroligt. Ikke? Altså, et eller andet sted, så sætter det sig. Ikke? Ja. Hvordan håndterer I så tingene bagefter for at undgå at blive påvirket? Jamen altså, det er jo mange gange der selv, der bliver nødt til det, sammen med kolleger, familien eller løbe en tur eller et eller andet. Ikke? Altså, der er ikke nogen fast opskrift på, hvordan du kommer af med den. Altså, som tiden er blevet mere moderne, så har man fået det, der hedder en psykologisk debriefing, og det vil sige, at er du til noget, som er sådan lidt ud over det sædvanlige, så tager man de patruljevogne, der har været på opgaven, og sådan en leder, ikke? Og så tager man for eksempel ambulancer og brandvæsen med os, og så snakker man om, hvad der er sket, og hvorfor det er sket, og hvad gjorde hver enkelt, og ligesom får tingene sat i de rammer, de nu hører til, ikke? Og så har man så mulighed for at søge en psykolog, hvis der er, ikke? Altså for at få den afledt der, ikke? Men så er der også noget, man snakker sammen om, ikke? Jeg løber en tur, hvis der er et eller andet, det hjælper mig meget, ikke? Men altså, jeg har også prøvet psykologen og så videre, ikke? Fordi man siger, okay, du har fået for meget, ikke?